I use MapsMe. You never touch Google Map or? Yeah, it's. But you have to carry some kind of a paper map too, in case you are lost. It's not simple, yeah. More difficult to find out a place. I use this one. I can use it offline. I download. Det dejligt med nye oplevelser. Det er totalt high-tech, det her, vi cykler på en motorvej, havde jeg sagt, en cykelsti. Med lyskryds og alt muligt. Og vi er på vej ind til Seoul, hvor vi har 40 km dertil her fra færgen af. Bliver pedalerne lige smurt. Det trænger de til, for vi klikker. Så har vi fundet frem til en ø, der ligger herude midt på floden. Og der skal vi slå telt op. Det eneste, der er på øen, det er en cykelsti, der går hele vejen rundt. Og så er der andre, der har samme idé med at slå telt op. Der har vi Søren. Og det bedste, der er sandelig toiletter til os her. Yeah! Fantastisk! Det er jo ved at være mega lang tid siden, vi har slået telt op. Nu er det spændende, om vi kan huske det. Det er for tiden at vise. Godmorgen. Godmorgen. Er du klar til kaffe? Godmorgen, mand. Ja. Har du sovet godt? Ja. Det har været dejligt her til. Frisk mælk. Ja. Hvad er det, de hedder? Trotsapan. Ja.
Og der er fisk? Ja. Meget, meget spændende. Vi tager det som en oplevelse. Og jeg har bestilt vand, og det har den her farve. Cheese? Nej. Det bliver en våd dag i dag. Lige ved at gøre det sidste klar. Og få dækket vores tasker til og regntøjet på. Så nu er vi klar til at komme ud på cyklerne. Vi bliver udfordret det her med det koreanske mad. Generelt så har det faktisk smagt rigtig godt. Og prøv lige at vise de der pinde, der er skiftet ud til stålpinde. De er altså lidt mere svære at spise med end træpinde. Nu skal vi have sådan noget her. Det ved vi ikke, hvordan det bliver. Men det kommer de ved at vise os. Lige et ung par fra Frankrig, der var taget afsted på cykeltur og har været afsted et år nu, hvor den yngste var 7 måneder gammel, da de startede op. Frisk gjort. Need nobody to help. You see me fly.
For en gang skyld var det ikke mig. Så vender du lige om og søger og viser, at du bare kan søge eller det kan jeg nok ikke. Nu er jeg godt nok spændt på, hvor langt du når. Og det ser ikke engang stejlt ud i kameraet. Kæft, han er sej, mand. Vi har været privilegeret og cyklet på fuldstændig flad cykelsti i et langt stykke tid. Lidt op og ned selvfølgelig, når der er kommet en vej. Men her langs floden, det har været dejligt. Lidt modvind. Men ellers fint. Men så er vi lige kommet hertil, hvor det bare går op og bare. Og det endte med, at Søren måtte kapitulere og også hoppe af cyklen. Jo. Så har han faktisk skubbet min cykel op, og nu er han på vej ned efter sin egen. Fandme, om han ikke cykler. Må lige have mester, cykelrytteren. Godt kæmpet. Det er lidt stejl. En smule. Den har det ikke så godt, men den er stadig i live. Ja. Det er god løb, man skal have løb. Ja. Skal jeg hovedet over for den? Ej. Ja. Hvad? Ja, den lider. Ja. Åh. Men den må ikke bide dig jo. Ja. Nej. Nu er du død, min mand.